Jamen, vi er en gammel panser- og ingeniørdeling, og ja, vi er, altså, vi er en broget flok af soldater, altså af tidligere soldater. Og vi er samlet hver år. Jamen altså, om 20 år, der satser jeg 100% på, at vi stadigvæk sidder her. Og det er jo bare, det er jo bare for at mindes og for at hygge os. Så det er jo kun for hyggens skyld, vi kommer. Men det er jo sjovt hver gang. ISAFOL 13, det var... Om der er noget særligt ved det. ISAFOL 13. Det særlige var det jo, at man kan sige, at det vi havde det der famøse udtryk, der hedder danske held. Det særlige ved ISAFOL 13 var, at der ikke var nogen danske soldater der. Der var ikke nogen, der døde. Det er sindssygt vigtigt. Der var en, der mistede underbenene på en opgave. Der er nogen, der er kommet hjem, som ikke har det godt. Jeg tror, det er de største skader. Det var et hold, hvor vi ikke havde særlig meget small arms fire. Altså, vi havde ikke så mange følinger, som det hedder, som det tidligere hold havde, men vi havde rigtig, rigtig, rigtig mange idéer. Så der var meget brug for ingeniørkapacitet, som ligesom var det, vi var. Men fokus lå på, at der var ikke nogen, der døde. Jeg kan huske, jeg sad som 19-årig eller sådan noget hjemme med min nu afdøde mormor og så en reportage om en afghansk bonde, hvis søn havde fået skåret hovedet af, fordi faren ikke ville opbevare nogen våben for Taliban. Og det var der, de ramte mig sådan. Jeg havde egentlig ikke planer om at skulle være soldat, men at det der, det er okay. Uanset om det så foregår i Aalborg, hvor jeg bor, eller på Fyn, eller i Afghanistan. Vi gjorde et godt stykke arbejde, dengang vi var dernede, men vi skulle have været der mange flere år før at stabilisere et land. Altså, det... Man er en lille brik i et stort spil. Et meget lille... En tand på et tandhjul. Og maskinen havde kørt videre, selvom den tand ikke havde været med. Men den havde bare ikke kørt lige så godt. Jamen, jeg tror da helt sikkert på, at Danmark har gjort en forskel i Afghanistan. I hvert fald i de 20 år, vi var til stede. Spørgsmålet er så, om vi har gjort en forskel i de næste 20 år. Ja, det er jo sådan noget med, i forhold til meningsdannelse, så er det noget, der skifter, ikke? Om man har gjort en forskel. Jeg tror på, at jeg har gjort en forskel der, hvor jeg har været. Om det har været forgæves? Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes jo vildt, at vi gjorde en forskel for lokalbefolkningen, da vi var noget. Om vi har gjort en forskel? Ja, yeah. Det synes jeg faktisk. Efter 20 år, så burde det vel have været en forskel, kan man sige. Ja, jeg har jo set, at vi har hjulpet civile, som er kommet til skade. Og det kan være hvad skal man sige, basale skader, som bare ikke blev behandlet. Og så har jeg set danske sanitetssoldater behandle de der børn, fordi deres forældre er kommet med dem, og de vidste, at vi kunne hjælpe. Og det er jo de gode ting, og jeg har set en masse glade børn. Der var åbnet skoler i områderne, hvor vi var i, men også faktisk bagefter, hvor vi fik at vide, hvor vi havde trukket os fra, at Taliban kunne jo godt se, at det var jo populært ved det lokale, at pigerne også kunne komme i skole. Og der er så helt sikkert nogle af provinserne, hvor at, det kan de ikke i dag, men der er nok højst sandsynligt nogle steder, hvor de kendte det. Jeg har set flest positive ting dernede, ved at vi er kommet frem. Altså, så er der nogen, der har skudt efter os en gang imellem. Men det var mest, fordi vi jagtede dem, tænker jeg. Nogle de siger, at 13 det er et dårligt tal eller et lykketal, men altså... Ja, det er jo både på godt og ondt. Vi var den første danske delegation, der ikke mistede nogen. Men vi var også de første, der kørte på 2 idéer på den samme dag. Det er gået godt hver gang. Det har været tæt på at gå skidt, men det er gået godt. Tusind tak.